Velkommen til familietræning. I dag skal vi lege med donut. Og vi har lige nogle forskellige størrelser her, så det her øvelse kan laves med den størrelse, som du har derhjemme. Jamen, som barnet allerede starter med, så er det altså rigtig sjovt at hoppe på donuten. Men hvis man sidder den sådan her, vil du prøve det? At tage den der, så kan du sidde på den. Kan du hoppe? Ja, det var sejt. Igen. Skal vi prøve at komme op og stå på den? Ja. Skal vi prøve at se, hvis vi kan komme ned og svømme en gang? Så lægger vi os på maven. Og så skal vi se, hvis vi kan finde balancen. Og strækker armene ud. Og svømmer. Ja, prøv at se der. Og så kører I. Okay, hvis man så prøver at sætte sig på bubbles, så sætter vi lige jer over her. Og så tager vi hænderne ned. Holder du fast, Asger? Nu løfter jeg fødderne. Og så får vi lige trænet maven. Så dypper vi en tå ned. Hold fast. Det bevæger sig. Ja, det er godt. Ved du, hvad jeg kan? Jeg tror, jeg kan gå i brug over den her bubbles. Har du lyst til at prøve det? Ja, skal vi se, hvis vi kan? Okay, hvis man nu prøver at sætte den her i ryggen. Skal jeg lige se, Oscar? Holder du godt på os? Okay, nu kører vi bagud. Prøv at se. Ja, det er godt. Det er så nemmere uden barn på maven. Hvis man lige lader barnet komme op og sidde på sin bubbles, og så tager man lige fat, og så finder man lige planken frem. Og stabiliserer. Og lige ryster lidt småt her. Godt gået. Er du klar? Så skal du Skal du tage fødderne frem? Så kører vi. Okay. Og vi ryster. Skal vi prøve? Hvor er du god. Godt gået. Vi skal prøve at komme op i planken med et barn på ryggen. Lad os se, hvis det lykkes. På min ryg. Kom op. Eller en panda. Det gælder om at holde balancen. Ja. Det er hård træning. Hvis du synes, at det er for hårdt, så start ud med at bare stå på knæene. Hvor er I seje. Vi prøver at komme ned her, Oscar. Hold fast. Og hvis man lige vipper lidt frem og tilbage, så får man rigtig god spænding i maven. Vi ryster lidt. Det var lidt inspiration til, hvad man kan finde på med sin donut. Jeg håber, I har haft det lige så sjovt, som vi har.